Med det vil jeg gå i gang. Mit navn er Shiraz Shah, og jeg er ansat som forsker på Biologisk Institut, Københavns Universitet. Og jeg har lavet en Ph.D. og en postdoc inden for CRISPR-forskning. Og vi faktisk det laboratorium, hvor jeg har lavet forskning, min Ph.D. og min bog. Jeg tror, vi faktisk er de eneste i Danmark, der arbejder med CRISPR-grundforskning. Nu, hvor det er blevet til en genredigeringsteknologi, så er der mange andre laboratorier, der begynder at bruge teknologien til deres egen forskning. Men vi er de eneste, så jeg ved, i Danmark faktisk, der laver grundforskning på CRISPR. Og jeg startede min Ph.D. for 10 år siden, i 2007, og har arbejdet med det her lige siden. Ja. Og det, jeg vil gøre til at starte med, det er, at CRISPR, for at kunne forstå, hvad det her er, så skal man også kunne måske forstå lidt af baggrunden inden for molekylærbiologi. Jeg er molekylærbiolog, så derfor vil jeg prøve at give en primer inden for noget molekylærbiologi, sådan så vi ligesom har den nødvendige baggrund, der skal til for at kunne forstå, hvordan systemet helt præcis virker. Så det vil jeg starte med, og det fylder en del, det fylder måske over halvdelen af mit oplæg, alt det her, intro noget. Så det vil jeg lige lægge ud med. Så hvis man forestiller sig en hængelås og en nøgle, og hvis man forestiller sig, at jeg tager hængelåsen og nøglen og bare lægger på bordet her, hver for sig, så sker der ikke så meget. Bare fordi nøglen kan åbne hængelåsen, så betyder det ikke, at det sker automatisk. Og det kræver faktisk en person, et menneske med hjerne, der ved, hvordan en hængelås fungerer og hvordan en nøgle fungerer. For at kunne tage nøglen og stikke den ind i hængelåsen, og så dreje den, så at låsen så vil åbnes. Så det kræver en aktør, og det kræver også noget intelligens. Det kræver noget viden om, hvordan en hængelås fungerer, og hvordan en låse generelt fungerer. Det er sådan, ting fungerer i vores makroskopiske verden. Det er ting, som vi kan se med øjnene. Det er ting, som vi omgiver os i vores hverdag. Der skal man faktisk interagere aktivt med ting, for at kunne få dem til at gøre de ting, som vi godt vil have. Sådan er det ikke i den mikroskopiske verden. I den mikroskopiske verden, hvis vi forestiller os, at vi tager den her hængelås og den her nøgle, og krymper det ind cirka 1 million gange, så det er på molekylær størrelse, og smider det ned i et lunkent glas vand, så vil det faktisk kun være et spørgsmål om tid, før nøglen den automatisk finder hængelåsen, drejer om, og så vil hængelåsen faktisk åbnes af sig selv. Sådan fungerer ting i den molekylære verden. Er der nogen, der har måske en idé om, hvorfor? Gæt. Ja, hvad siger du der? Kemi. Ja, kemi, det er rigtigt. Og et af drivkræfterne, altså når vi er nede på det niveau, det er helt rigtigt det du siger, når vi er helt nede på det niveau, når hvis vi skrumper det her ind 1 million gange, så vil den her lås være på størrelse med et molekyle. Og nøglen vil også være på en størrelse med et molekyle. Og de vil være i den her vandopløsning. Og på grund af, at der, som jeg sagde, er tale om lunken vand, så vil der være en hel masse vandmolekyler, der hele tiden banker ind i hængelåsen og banker ind i nøglen fra alle mulige forskellige retninger. Og derfor vil det kun være et spørgsmål om tid, før vandmolekylerne de rammer låsen og, og nøglen fra de rigtige vinkler, sådan så at nøglen til sidst står herover, og så rammer det måske et vandmolekyl nedefra, og så bliver nøglen skubbet op i hængelåsen, og så vil det kun være et spørgsmål om tid, før der måske rammer et vandmolekyl på nøglen her, lige her i siden, som gør, at nøglen drejer om, og så vil hængelåsen faktisk gå op. Så længe at nøglen og hængelåsen de passer sammen, så vil det faktisk kun være et spørgsmål om tid, før det lykkes for hængelåsen at åbne sig. Og det sker helt automatisk. Og det sker på grund af varme og kemi osv. Og selv hvis vi har en opløsning med masser af forskellige hængelåse og masser af forskellige nøgler, hvor hver en nøgle kun passer til en enkelt hængelås, så vil det igen kun være et spørgsmål om tid, før alle hængelåsene er åbnet op. Og det er altså sådan ting, der fungerer på molekylær plan. Og det er noget, man lige sig til. Og det, der måske er interessant ved det her, det er, at på mikroskopisk molekylær plan, der foregår der ting, som ellers måske i vores verden virker intelligente eller kræver intelligens. Men de foregår altså mere eller mindre automatisk på molekylær plan, hvis ellers tingene passer sammen. Hvis den blanding, vi har med at gøre, passer sammen med de rigtige koncentrationer af de forskellige molekyler osv., så sker tingene af sig selv. Og derfor vil der være mange af de ting, som jeg viser i dag, hvor man tænker, hvordan kan det overhovedet lade sig gøre? Det virker jo som om, at cellerne er kloge eller et eller andet. Men det er på grund af vores fysisk-kemiske love i universet her, som gør, at det kan lade sig gøre.
Og et andet tankeeksperiment, man måske kan lave, det er, at som jeg sagde før, så det her, det kan jo godt tage noget tid. For det kan jo godt tage noget tid for nøglen og låsen at positionere sig helt rigtigt. Og så kan det godt tage noget tid for nogle vandmolekyler at gå ind og ramme låsen og nøglen på en helt rigtig måde, så at den ryger ind og drejer op, i stedet for at smutte forbi eller et eller andet. Man kan jo forestille sig, hvis det er, at man laver en eller anden form for skabelon, som sidder rundt omkring hængelåsen, og endnu en skabelon, som sidder rundt omkring nøglen, så begrænser du interaktionsmulighedsrummet, om man så må sige. Så kan nøglen kun ramme hængelåsen i nogle bestemte vinkler. Hvis vi så oven i købet har sådan en propelleragtig fælder her nede under nøglen, så kan man godt forestille sig, at vandmolekyler, der går ind og rammer på grund af varme, går ind og rammer den her propel fra alle mulige tilfældige retninger. Det vil gøre på grund af propellens form, at den her får noget omdrejningsmoment. Og derfor så er nøglen faktisk meget bedre gearet til at gå ind og ramme hængelåsen helt rigtigt og dreje om, så hængelåsen rent faktisk åbnes. Og det er det, man inden for kemi kalder for en katalysator. En katalysator, det er en skabelon, som man sætter rundt om sine kemikalier, som gør, at reaktionen den forløber meget, meget, meget hurtigere, fordi at de enkelte molekyler kan interagere produktivt med hinanden. Og der er meget større chance for, at de interagerer produktivt med hinanden. Og derfor vil den kemiske reaktion, vil den forløbe meget hurtigere. Og grund til at snakke om det her, det er fordi, vi har et analog inden for biokemi, der hedder enzymer. Jeg ved ikke, om I har hørt om enzymer, men enzymer det er faktisk katalysatorer. Så vores kroppe er en bunke forskellige kemiske reaktioner, og det er det, der gør, at vi er i stand til at gøre alle de ting, som vi er i stand til. Fordøje mad, snakke, tænke, gøre alle de ting, som vi er i stand til. Det er alle de kemiske reaktioner, der simpelthen foregår i vores kroppe. Og det, man kan sige, det er, når der er alle de stoffer i vores kroppe, som der er, hvad er det så, der forhindrer dem i at reagere med hinanden tilfældigt, i stedet for at reagere med hinanden på en produktiv måde, som gør, at vi kan opføre os på den måde, som vi skal. Og det er faktisk enzymerne, der gør det. Enzymerne, det er alle de katalysatorer, som vi har i kroppen, som gør, at de helt rigtige kemiske reaktioner, de finder sted meget hurtigere end de tilfældige kemiske reaktioner. Så de enzymer, vi har i vores kroppe, de gør, og i bakterier og i andre levende organismer, de gør, at de rigtige kemiske reaktioner foregår meget hurtigere end de forkerte kemiske reaktioner. Og derfor så har vi så, at i en tilfældig verden, hvor enzymer ikke var der vil de her måske ikke engang kunne finde frem til hinanden, de to. Og de vil i mellemtiden måske reagere med alle mulige andre kemikalier. Men fordi vi har enzymet her, så ender de med at finde sammen, og så har du så produktet. Og det svarer lidt til den her hængelås, der bliver låst op af nøglen i virkeligheden. Enzymer, det her er jo en tegning, men enzymer i praksis, de ser sådan her ud. Det her er et enzym. Og enzymer, det er proteiner. Og proteiner, de består af aminosyrer. Der findes 20 forskellige aminosyrer, og når det er, at man smider dem sammen, så folder de sig sammen i en tredimensionel struktur, og så skabes der et enzym i det her tilfælde. Et protein, i det her tilfælde et enzym. Enzymet har en form, som gør, at det kemikalie, som skal lave en kemisk reaktion, bliver holdt fast i en skabelon, som gør det nemmere for det kemikalie at reagere på den måde, som det nu skal. Og enzymer, de er tredimensionelt skruet sammen på en måde, så de er optimeret til at fremkalde den kemiske reaktion, som nu skal foregå. Er der noget, der ikke giver mening indtil videre? Okay. Fedt. Proteiner og enzymer. Enzymer er et slags protein. Proteiner, de består af aminosyrer, som jeg sagde, og der findes 20 forskellige slags aminosyrer, og her der er der sådan en primitiv. Det er jo et billede, jeg har stjålet fra nettet. Det er ikke noget, jeg har lavet. Det er også, skal lige siges. Hvis der er nogen, der gerne vil have de billeder, jeg har brugt til, så siger de bare til. Der findes 20 forskellige aminosyrer, og her er de så lidt abstrakt repræsenteret, nogle af dem, med forskellige farver og former. Aminosyrerne, de bliver bundet sammen i en kæde, og så fordi nogle af aminosyrerne er positivt ladte, og andre aminosyrer er negativt ladte, nogle af aminosyrerne er hydrofobe, kan godt lide vand, og andre, kan ikke lide vand, og andre er hydrofile, fordi de godt kan lide vand. Men så ender det med, på grund af den sekvens af aminosyrer, den rækkefølge af aminosyrer, som der sidder på en bestemt måde, det gør så, at aminosyrkæden, den vil folde sig sammen på en bestemt måde og danne et protein. Og her er nogle, sådan ser et protein ser jo sådan ud, når man ser på det rent molekylært.
Men her der er det lidt svært at se, hvordan aminosyrekæden ligesom snor sig rundt. Hvis man kun fokuserer på kæden og skærer alt det andet fra, så får vi noget, der ligner det her i stedet for. Det her det er en række eksempler på en masse forskellige proteiner. Hvor man kan se, at aminosyrekæden den starter her, og så snor den sig på alle mulige måder. Og det er de enkelte aminosyrer, der gør, at nogle af dem de føler sig tiltrukket af hinanden, og så er der nogle andre aminosyrer, der føler sig frastødt af hinanden. Og det gør, at kæden den foldes op på en bestemt måde, som gør, at det overordnede protein ender med at få en tredimensionel struktur, som lige præcis er velegnet til den opgave, som proteinet skal udføre i kroppen. Og man kan lave alle mulige, afhængig af rækkefølgen af de forskellige 20 forskellige aminosyrer, der er. Afhængig af den rækkefølge, så kan man lave alle mulige former. For eksempel kan man lave sådan nogle flader, ved at have sådan en for eksempel kan man lave sådan meget flade flader, ved at have kæden gående frem og tilbage sådan der. Eller man kan lave sådan nogle stange, for eksempel der og der, eller der, ved at have sådan nogle snoede former der. Og det kommer alt sammen an på, hvilke aminosyrer der er brugt. Hvis du bare tager en tilfældig kæde, en tilfældig rækkefølge af aminosyrer smidt sammen, så får du ikke sådan en struktur, så får du bare noget tilfældigt. Men fordi de proteiner, vi har i vores kroppe, har udviklet sig over flere milliarder år, eller designet på en bestemt måde af vor herre, afhængig af hvad man tror på, så folder de op på en måde, som gør, på grund af rækkefølgen af aminosyrer, som er forskellige i hvert protein, så folder de op på en måde, som tjener en funktion i kroppen. Så det var så vidt proteiner angår. Så tror jeg, at jeg har en video her, som jeg gerne vil vise. Der er lidt lyd på os. Nu skal I se her, inden den går i gang. Videoen her er lavet af et firma, der hedder XVivo, som lever af at visualisere, hvad der foregår i celler. De lever af at visualisere eller lave grafik, som viser molekylær biologi. Og så det her er en af de videoer, de har lavet, og som jeg synes meget godt viser, hvordan tingene foregår i en celle, med alle de proteiner, som der nogle gange er, alt det vand, som der er, som skubber rundt til de forskellige molekyler, som jeg forklarede, med hængelåsen og så videre. Her ser vi nogle celler. Det er stadigvæk lidt på makroskopisk niveau det her. Men nu bliver der zoomet ind. Og der bliver zoomet så langt, at man kan begynde at skelne de enkelte molekyler fra hinanden. Der kan man se, at der sidder nogle proteiner på overfladen af cellen. Og når man så dykker ned i cellen, så er der simpelthen et virvar af proteiner, der bare bliver skubbet rundt. Vandmolekylerne i den her video, de er gennemsigtige, sådan så man kunne se proteinerne, for ellers ville man ikke kunne se andet end vand. Og der kan man se, hvordan at proteinerne de udfører deres forskellige opgaver, og de simpelthen bare bliver skubbet rundt og banket rundt i den her celle her. Og den her banken rundt, det er det, der gør, at proteinerne sådan tilfældigvis finder hinanden og begynder at udføre automatisk de opgaver, som de skal. For eksempel så er der her et eller andet i cellen, der er ved at blive transporteret. Jeg ved ikke lige præcis, hvad det er. Det burde jeg nok have undersøgt, inden jeg viser videoen. Men man kan se, hvordan der er sådan en proteinkæde, som sidder, hvor der for enden er et par fødder, og i celler der findes der et skelet, som gør, at cellen holder sin struktur. Og det her det er en del af skelettet, det blå og det grønne her. Og der kan man se, hvordan det her par af fødder, nærmest tilfældigt, men alligevel organiseret, formår at hive hele det der store, som vi ser lige om lidt, fra den ene ende af cellen til den anden ende af cellen. Og det er bemærkelsesværdigt, hvordan noget, der er så kaotisk som det her, alligevel kan føre til noget ordnet. Og det tror jeg er et eller andet sted meget typisk for alt det liv, vi ser på jordkloden. At der er en masse tilfældigt, der er en masse kaos, som går hen og bliver til noget rigtig, rigtig smukt. Og det synes jeg, videoen her illustrerer ret godt. Det er jo magi, ikke? Altså, det er næsten magi, synes jeg. Og alligevel ikke. Fordi det er jo bare døde ting. Altså, det her det er døde ting, men det skaber noget levende. Og det er jo det, som fysikken og kemien kan. Og man kan godt blive lidt religiøs af det, synes jeg nogle gange. Og jeg er jo professionel forsker, ikke? Jeg lever jo af at blande Gud udenom. Men selv jeg kan blive i tvivl nogle gange. Så går vi videre.
Proteinerne, som jeg sagde, de består bare af kæder af forskellige aminosyrer i bestemte rækkefølger. Fordi der findes 20 forskellige aminosyrer, så har man været så smart at give hver aminosyre et bogstav. Og så kan man faktisk læse sådan et protein som bare en streng af forskellige bogstaver. Og der kan man så se her, at selvom proteinet bare er et indimensionelt molekyl, så på grund af interaktionerne mellem de forskellige aminosyrer og måden hvorpå, at de tiltrækker hinanden og frastøder hinanden, så ender den her indimensionelle streng at folde sig op i en tredimensionel struktur. Og det minder i virkeligheden meget om 3D-printning. Altså 3D-printning, dem er der nogensinde har set en 3D-printer. Det er jo også bare en indimensionel strøm af data, der flyder ned i 3D-printeren, som beder 3D-printeren om at bevæge sig rundt på en bestemt måde, men det ender så i en tredimensionel struktur. Og det proteiner ligner det rigtig meget. Det smarte ved at have tingene indimensionelt, det er, at det er meget nemmere at opbevare data. Og det er jo derfor, at alt data, der ligger på en computer, er indimensionelle data, som man så kan samle til noget tredimensionelt. Og det er derfor, at computerspil er tredimensionelt, selvom det data, der ligger til grund for computerspillene, det ligger som noget indimensionelt på harddisken. Og på samme måde kan proteiner, det er den information, som udgøres af rækkefølgen af aminosyrer, kan jo bare lagres indimensionelt. Og det bliver lagret i DNA'et. Så DNA'et, det indeholder opskriften på alle de forskellige proteiner, som vores krop består af, og som gør, at vores krop kan fungere, som den kan. Og der kan man så se, at det her, det er aminosyrekoden for det pågældende protein. Og heroppe, der kan man se det tilsvarende DNA-kode. Så hver tre DNA-bogstaver svarer til et proteinbogstav. Og det er fordi i DNA-alfabetet, der har man kun 4 bogstaver at gøre godt med. A, G, T og C. Hvorimod i proteinalfabetet, der har man jo 20 forskellige aminosyrer. Så der er 20 forskellige bogstaver at gøre godt med. Og hvis man på en eller anden måde skal kode for 20 forskellige bogstaver ved hjælp af kun at have 4 forskellige bogstaver at gøre godt med, så er man nødt til at bruge 3 bogstaver. Og det er det sprog, som DNA'et indeholder. Og det er det sprog, som alle proteiner er kodet ifølge. Og det betyder faktisk, at man kan tage et gen. Et gen, det er bare et område på et DNA, på et stykke DNA, som koder for et protein. Man kan tage et gen fra en bakterie og smide ind i et menneske, og så vil mennesket lave præcis samme protein. Og på samme måde kan man tage et gen fra et menneske, f.eks. insulingenet, og splice det ind i gær, som man gør i Novo Nordisk, og så kan man få gær til at producere insulin. For det sprog, som vi alle sammen taler på DNA-niveau, det er det samme. Hvilket er vildt nok i sig selv, men det er altså sådan, der. Og videre, måske jeg skal se, hvor klokken er. Ja, okay. Det her, det er DNA. Sådan ser DNA ud. DNA, det er dobbeltstrenget. Og man kan se her, der har du de forskellige DNA-bogstaver. Man kan ikke lige se, hvad det er for nogle her, men der findes 4 forskellige slags. C, T, A og G. Og så her, der står der sikkert et eller andet sådan C, T, T, A, G, T, C, C, noget i den stil. På den anden side, der har du den modsatte, fordi vi ved, at T'er, de parer altid med A'er, og C'er parer altid med G'er. Så på den anden side, der har du den modsatte sekvens i forhold til den her nøgle herover. Og hvorfor er DNA dobbeltstrenget? Altså, det kræver jo kun én streng for at kunne kode for proteiner, ikke? Så generne, de ligger kun på den ene streng. Den anden streng, den er der bare som en slags omvendt kopi, som en slags gipsaftryk, kan man sige. Og det gør det nemmere, når det er, at når cellen skal dele sig, for eksempel, og man skal lave 2 kopier af DNA'et, så kan man tage de her 2 strenge og separere dem, og så kan man lave endnu et gipsaftryk for hver, og så har hver celle sin egen kopi af DNA'et. Så det er smart på den måde. Så selvom at informationen fra det pågældende protein, som ligger kodet i DNA'et, kun ligger på den ene streng, så gør den her 2-strengede model her med pegingerne, det gør det bare meget nemmere at kopiere DNA'et og læse DNA'et, når det skal læses for at kunne lave proteiner osv. Og det gennem den her nøgle her, at den her dobbeltstrengede, den foregår. Så det svarer i virkeligheden til sådan et gipsaftryk. Når du først har et gipsaftryk, så kan du smide gips på oveni, og så har du det oprindelige aftryk, og så kan du smide gips ned i det, og så har du et gipsaftryk igen, og sådan kan du blive ved, og så kan du få uendelig mange kopier. Og det er vildt smart, når man er en celle, fordi en celle skal dele sig mange gange, til man når den størrelse, som vi er som mennesker.
det hele starter jo fra en selv, ikke? Så det er et smart system på den måde. Så nu har jeg snakket om proteiner, og jeg har snakket om DNA. Men der er noget mellemliggende mellem de to. Og nu her, der vil jeg tillade mig at drage en analogi til IT, til computerverdenen. 3 af de mest centrale komponenter, der er i en computer, det er harddisken, og så har du RAM, og så har du CPU'en. Harddisken, det er der, hvor alt ligger lagret. Al information ligger bare lagret der, og den eneste funktion, harddisken har, det er at lagre. Harddisken gør sådan set ikke noget. Den er bare et bibliotek, hvor al informationen ligger lagret. Så har du CPU'en. CPU'en er det, der laver alt arbejdet. Så man kan, på en eller anden måde kan man godt sige, at harddisken svarer til DNA'et, og CPU'en, det svarer til alle proteinerne, ikke? Og så er der en mellemting mellem de to, noget der linker de to ting med hinanden. Og i en computer, der er det RAM. Fordi når CPU'en skal arbejde på et eller andet, som ligger på harddisken, så bliver det først læst ind i RAM. Når det så først er inde i RAM, så er det en lidt tilgængelig form, som gør, at CPU'en kan gå direkte til det og begynde at arbejde med det. Og på samme måde er det med liv. Der har vi DNA, som svarer til harddisken. Så har vi noget, der hedder RNA, som er et slags link mellem DNA-verdenen og proteinverdenen. Så der bliver taget en kopi af det, der ligger på harddisken, på DNA'et, i RNA-form, og så kan CPU'en ellers gå i gang med at arbejde på den information. Hvis CPU'en skulle arbejde direkte på DNA'et, så ville det ikke rigtig kunne lade sig gøre. Men fordi at du har det her mellemled, så kan CPU'en begynde at arbejde på den information, der ligger lagret på harddisken. Og RNA'et, det kommer til udtryk på mange forskellige måder. Det her link mellem de her to verdener kommer til udtryk på mange forskellige måder i en celle. Så der findes mange forskellige typer af RNA, der på mange forskellige måder sørger for, at den information, der ligger gennem i DNA'et, på en eller anden måde kommer til udtryk i den virkelige verden. Et eksempel på det, der findes mange eksempler som sagt, og RNA-forskning, det er der, hvor man måske er mest bagud. Proteiner og DNA er forholdsvis nemme at forske i, men RNA er sådan ret svært at forske i, og derfor er man ret bagud i forhold til RNA-forskning, når man sammenligner med de to andre. Men man finder hele tiden nye måder, hvorpå celler gør brug af RNA til ligesom at skabe en bro mellem de her to verdener. Og et af de måder, de mest basale måder, som er meget tidligt, er det her. Så når det er, at du har for eksempel, så er spørgsmålet, det grundlæggende spørgsmål er jo, hvis du på din DNA har opskriften på et protein, og det alfabet, som DNA'et har, er et helt andet alfabet, end det, som der ligger i proteinerne, fordi du har 20 forskellige aminosyrer her, og du har kun 4 forskellige nukleotider her. Men hvordan foregår den der oversættelsesproces? Og den foregår også gennem RNA. Og det, der rent praktisk er, det er, at DNA'et, der bliver lavet en kopi af DNA'et i form af noget RNA, og det RNA, det bliver så aflæst af en maskine, som hedder ribosomet. Og selve ribosommaskinen, den består af en masse RNA og proteiner, der sidder sammen, og som læser RNA'et 3 positioner ad gangen, og så fremstiller det pågældende det tilsvarende protein. Og det foregår gennem RNA. Hvis ikke RNA havde været der, så havde det her ikke kunne lade sig gøre. Og der kan det være, at man så igen får den her tanke med, at det virker jo underligt, at en celle kan finde ud af det her. Fordi det er jo sådan noget IT nærmest, ikke? Det er jo informationsbehandling. Det er jo et spørgsmål om at oversætte et sprog til et andet. Men det er jo sådan, det er med den mikroskopiske verden. Når du har de rigtige komponenter i den rigtige koncentration blandet sammen, så begynder ting at ske automatisk. Forudsætningen er bare, at alle komponenterne skal være formet på den helt rigtige måde og skal være til stede i de helt rigtige mængder. Og hvis det var, at jeg gik ned og forklarede, hvordan et ribosom virkede, så ville I også godt kunne se, at selvom ribosomet ikke er levende, det er helt dødt, så giver det mening, at det kan finde ud af det rent mekanisk. Og fordi det er på det her mikroplan, ikke? Hvor tilsyneladende intelligente ting sker automatisk og helt af sig selv. Men fordi oplægget her ikke handler om ribosomet, så er jeg altså nødt til at gå videre. Det var bare lige for at give et eksempel på, hvordan RNA ligesom bygger en bro mellem DNA og proteinverdenen. Det næste, vi skal snakke om, det er, hvis man forestiller sig en computer, og forestiller sig, at der opstår en fejl i den information, der ligger i RNA'et. Eller, undskyld, der ligger i RAM. Hvis du bruger en computer, og der opstår en fejl i den information, som ligger i RAM, så går computeren ned, og så får du en blå skærm. Og det er ikke så kritisk, fordi så genstarter du bare computeren. Og så er alt tilbage ved det, som det var før.
Meget mere kritisk er det, hvis det er, at der opstår en fejl i den information, der ligger i harddisken. Hvis der opstår en fejl i den information, der ligger i harddisken, så ser det meget værre ud. Så kan det være, at du mister data. Flere års arbejde kan gå tabt i løbet af et par sekunder. Så står vi i en situation, som ligner den her i stedet for. Meget mere alvorligt. Og det betyder jo, at altså, det permanente lager af information, det er integriteten af det permanente lager er meget vigtigere end integriteten af det her, hvad skal man sige, brobygnings korttidslager. Og det svarer også lidt til faktisk vores hjerne. Der kan man også godt sige, at vores hjerne og måden, hvorpå psykologi fungerer og psyken fungerer. Der er også noget, der svarer til en harddisk og RAM. Ikke? Vi har vores langtidshukommelse, så har vi vores korttidshukommelse. Og her til sker der fejl i begge. Altså hvis der sker en fejl i vores korttidshukommelse, så giver det så udslag i, at man måske har låst sig selv ude. Eller noget i den stil, ikke? Men det er jo sådan nogenlunde til forladelige fejl. Hvis der er problemer med vores langtidshukommelse, hvis der er fejl i vores langtidshukommelse, så giver det så udslag i personlighedsforstyrrelser. Altså det er sådan noget, man bliver sindssyg af. Så det er meget vigtigt, at der i langtidshukommelsen ikke er fejl. Der må godt være fejl i korttidshukommelsen, for det kræver bare et genstart, men langtidshukommelsen, den må der ikke være fejl i. Og derfor bruger cellerne også, og det gør så selvfølgelig også gælder for celler, og derfor så bruger cellerne energi på at opretholde den information, der ligger i DNA'et, og sikre sig, at den information ikke går i stykker. Gennem en celles liv, så bliver den jo påvirket af alle mulige forskellige stimuli fra sit miljø. Alle mulige, sådan, der kan jo være alle mulige, for eksempel hvis man ryger, så skader man sit DNA på grund af, at de stoffer, man indtager i lungerne, er kræftfremkaldende. Hvis du for eksempel går ud i solen uden at tage solcreme på, så kan der komme en UV-stråle og slå dit DNA i stykker. Og så er vi jo derhenne, hvor langtidslageret af information, som DNA jo var, begynder at miste sin integritet, og det kan jo være livstruende for cellen, at DNA'et går i stykker. Og derfor har cellen en mekanisme for at reparere fejl, der opstår på DNA'et. Og der findes mange forskellige typer fejl, som der kan opstå på DNA'et, som kan komme fra forskellige kilder. Og en af de typer fejl, der er, det er, hvis DNA'et simpelthen bare går i stykker, som vi ser her. Der er noget dobbeltstrenget DNA her, som går i stykker i det, man kalder for et double-stranded break, et DSB, som det hedder på engelsk. Og det, der så sker, det er, at cellen går i alarmberedskab. Hvis det er, cellen den, kan mærke, at der er noget DNA, der er gået et stykke af et sted, så kommer der 2 proteiner, som er specialiseret til den her funktion. De binder sig simpelthen til de 2 ender og siger, okay, nu må vi prøve at få styr på det her. Lige så snart de 2 proteiner binder sig, så rekrutteres der et tredje protein, som så måske tilfældigvis svømmer forbi og tænker, hvad sker der der? Og så sætter de sig på de 2 og prøver at skabe et slags link mellem de 2 DNA-strenge. Når det sker, så kommer der måske et fjerde protein og tænker, okay, den ser helt galt ud. Der må jeg simpelthen gå ind og få ordnet det der. Så kommer det fjerde protein og sætter sig, og så dissocierer de andre proteiner, fordi de har udført deres opgave, og det her protein, det sørger sig for at lime de 2 DNA-strenge sammen, sådan så du har dit intakte DNA en gang til. Det her er proteiner, som er specialiseret til den her opgave. I virkeligheden, så er billedet meget mere kompliceret. Jeg har ultrasimplificeret det her. I virkeligheden er der mange flere proteiner involveret og sådan noget. Men de er alle sammen specialiseret til den her specifikke opgave, og det viser jo, hvor vigtigt det er for cellen at holde styr på den information, der ligger i DNA'et. Fordi hvis ikke der er styr på den information, der ligger i DNA'et, hvis den bare kan få lov til at notere sig fra løs eller gå i stykker, så er det, vi fortæller ting som kræft og så videre. Og det er jo sådan noget, man dør af. Så nu har vi faktisk det hele nu har vi baggrunden på plads. Det var hele baggrunden for, den baggrund, der skal til for at kunne forstå, hvordan CRISPR fungerer. Den har vi på plads nu, så nu er jeg gået i gang med CRISPR. Og historien starter med, skal vi se, det ser ud som der er en datafejl. Men i hvert fald, pointen er, det som CRISPR oprindeligt var, altså nu bruger man det som en teknologi til genomredigering, men det er jo ikke sådan, det startede, vel? Altså, CRISPR-systemet, det er et system, der findes i naturen allerede, som udfører en specifik opgave i naturen. Og det består af en række proteiner. Og det vi har her, det jeg viser her, det den her firkantede celle her, det er i virkeligheden en bakterie. Og bakterien har sit eget DNA hernede. Og bakteriens eget DNA koder for alle de gener,
som koder for alle de proteiner, som der er behov for at bakterien kan fungere, som den skal. På et bestemt sted på den her bakteries genom, så er der det, vi kalder for CRISPR-stedet. Og det er der, hvor det her CRISPR-system er kodet for, kan man sige. Vi har nogle gener, som koder for nogle proteiner. 3 forskellige typer gener. Grupper af proteiner, der sætter sig sammen i nogle proteinkomplekser, som man kalder det. Vi har A-generne, I-generne og P-generne. A-generne, de koder for det her proteinkompleks. I-generne, de koder for det her proteinkompleks, og det er det proteinkompleks, som er interessant i forhold til genomredigeringsteknologien, og det kommer jeg ind på. Og P-generne, de koder for det her proteinkompleks. Og så har vi så det her område, som ikke koder for noget protein, men nærmest er et slags lager, som ser sådan her ud. Hvis man kigger på DNA'ets sekvens, så ser det simpelthen sådan her ud. Så alle de brune firkanter, det svarer til det, jeg har tegnet op i gult. Og alle de farvede firkanter, det svarer til det, jeg har skrevet i hvidt. Og hvis vi kigger lidt på det her, så kan man se, at det gule, det er faktisk den samme sekvens, der gentager sig igen og igen og igen og igen. Hvorimod alt det hvide, som ligger imellem, og lige fortsætter på resten. Så det går sådan der, og så ned der, og så ned der, ligesom i en bog, ikke? Det hvide, som er det, der ligger mellem det, der er gentaget, det ser så lidt nærmest tilfældigt ud. Og i lang tid så havde forskere undret sig over, hvad er det her sekvens, som ser helt tilfældigt ud? Hvor kommer det fra? Og så fandt man ud af i 2005, at det kom faktisk fra viruser, som havde inficeret bakterien gennem tiden. Og så begyndte man at spekulere, at det måske var en eller anden form for immunsystem, og det fik man så ret i, det var et immunsystem. Så CRISPR er faktisk et immunsystem i bakterier. Måden det fungerer på, det er sådan her. Her har vi en bakteriofag. En bakteriofag er en virus, der kan dræbe bakterier. Den sætter sig på bakteriens overflade og spytter sit DNA ind. I det, den spytter sit DNA ind, så forsøger den at overtage hele bakteriens maskineri til at producere flere kopier af sig selv. Men når det her sker, så opdager A-proteinkomplekset, som er kodet for, som bliver kodet for af A-generne. A-proteinkomplekset opdager det her og klipper et lille stykke DNA fra virusen. Det klipper den ud, et stykke DNA på ca. 30-35 nukleotider. Og den smider den ind, det her stykke DNA smider den ind i bakteriets eget kromosom. Og det giver sig så, det ender så med, at vi får den her sekvensstruktur her. Hvor den her sekvens, den øverste der, den kommer så fra den virus der. Det gør så, at hele det her område, det er nærmest et slags lager for alle de forskellige viruser, der har inficeret bakterien gennem historien. Og der kan være flere hundrede af dem. Det bakterien bruger det her til, det kan man kan måske undre sig, hvorfor i verden skal bakterien gå og gemme på stykker og stumper af virusens DNA inde i sit eget kromosom. Det virker jo nærmest som selvmord, ikke? Men det er det ikke, fordi det her område, det bliver transkriberet, og det betyder, at det bliver lavet om til, nu skal vi lige se her, det bliver smidt lidt der. Hele det her område, det bliver transkriberet om til RNA, et langt stykke RNA, og det her stykke RNA, det bliver så klippet i små stumper, der svarer til en enhed hver af de her P-proteiner, som bliver kodet for af P-generne, som var dernede. Og det her RNA, det har så den modsatte sekvens i forhold til det virus-DNA, som var inficeret i første omgang. Og når du har den modsatte sekvens, så binder det sig jo, ligesom du har med dobbeltstrenget DNA, som binder til sin egen modsatte kopi. Når du har modsatte stykker RNA, som svarer til en virus, der lige er inficeret, så vil de her modsatte stykker RNA, så vil de binde sig til virusens DNA. Og lige så snart, at de binder sig, de her stykker RNA binder sig til virusens DNA, og så er der så det her I-proteinkompleks, som går ind og opdager, at her er der et stykke RNA, der har bundet sig til virusens DNA. Og når der er det, så ved den, at så skal det bare klippe. Så skal det bare klippe som en slags. Fordi så betyder det, at det er virus-DNA. Og det må ikke få lov til at proliferere i cellen, fordi ellers så kan cellen ende med at dø. Fordi virusen kan ende med at overtage hele maskineriet. Ikke? Så det er et system, der sørger for, ved at man lagrer små stykker og stumper af inficerede virusers DNA på sit eget genom, så kan man så transkribere det om til RNA, små stykker RNA, som så kan finde virusens DNA igen, virusen inficerer, så man så kan angribe virus. Og den del af hele det her maskineri, som man så har udnyttet til genomredigering, det er den her del her. Og den vil jeg så prøve at snakke om nu, hvordan den i virkeligheden fungerer. Nu forestiller vi os, at vi har et tilfældigt stykke DNA i en celle. Det kan være en menneskecelle for eksempel. Et tilfældigt stykke DNA.
Vores DNA er jo flere milliarder af de her på række, ikke? Altså, DNA'et fra mig for eksempel fylder 4 GB, det kan ligge på en USB, det er rigtig meget information. Så vi kigger på selvfølgelig et meget, meget lille stykke af det totale DNA, som der er i en menneskecelle. Og der er så et eller andet tilfældigt sekvens her. Man kan se, hver gang der er A'er her, så er der T'er på den modsatte streng. Hver gang der er G'er her, så er der C'er på den modsatte streng osv. Fordi det er jo en dobbeltstrenget DNA. Så selvom informationen kun ligger på den ene streng, så er den anden streng der som en slags gipsaftryk. Og det man så kan gøre, måden det her genomredigeringssystem fungerer på, det man kan gøre, det er, at man kan lave et stykke RNA i laboratoriet, som har en lille bitte smule af den sekvens, som vi så fra oven, og så en nøgle. Og nøglen, den er også lavet af RNA, det kan jeg vise bagefter. Hvis man har den nøgle og det her lille stykke sekvens, så kræver det sådan set bare, at du har det sidste protein, og det her det er I-proteinet, og det kalder man for Cas9. Cas9 har en lås her, hvor nøglen går igen, og når du drejer om på nøglen, så siger saksen snip, snip. Så det er sådan snip, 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 snip. Og det er smart, det er sindssygt smart, fordi så kan man gøre sådan her. Så når du introducerer for eksempel, lad os forestille os, at det her stykke af DNA'et, det er et barn, som er født med en eller anden kromosomfejl for eksempel. Og det her T skulle i virkeligheden have været et A. Og så er det født med en kromosomfejl, som gør, at det har en arvelig sygdom. Okay, men så gør vi bare det, at så laver vi et stykke RNA, som har den samme sekvens som den nederste streng her, og så smider vi det her protein ned i blandingen. Og det der så sker, det er, at proteinet, det går så, der ryger nøglen fra det der RNA, det ryger ned i proteinet, og så siger proteinet snip, og så bliver DNA'et klippet i stykker. Og på den måde kan man potentielt set i hvert fald reparere den kromosomfejl, der var til at starte med. Så smart er det simpelthen. Og så spørger man, okay, den kan jo kun klippe. Efter du har klippet, så har du 2 stykker DNA, der er gået i stykker. Hvad kan man bruge det til? Altså på en eller anden måde skal man have skiftet noget defekt information ud med noget god information. Ikke? Det hjælper jo ikke bare at klippe det hele i stykker, for så dør cellen jo bare. Men der er smarte jo, at der har cellen sit eget reparationsmaskineri til at lime DNA-stykkerne sammen igen, og det kan man udnytte til sin egen fordel. Lige inden jeg viser det, så vil jeg vise her et lidt mere realistisk billede af sådan et Cas9-protein her, hvor du har DNA'et her, det fejlagtige DNA i cellen for eksempel, så har du RNA'et heroppe. Og man kan se, at RNA'et har den samme sekvens som den nederste DNA-streng, hvilket gør, at RNA'et det binder sig til den her DNA-streng. Så det er den del af RNA'et, som genkender DNA'et, og så har du den her del af RNA'et, som er den her nøgle, der drejer om i proteinet. Så sådan ser det ud i et lidt mere realistisk billede. Så lad os forestille os nu, at vi har et stykke DNA, og vi gerne vil klippe. Så det gør vi så med det her Cas9 og det her RNA, som vi så fremstiller i laboratoriet. Vi klipper, og hvad sker der så? Så har vi 2 stykker DNA. Hvad sker der så? Så går cellens DNA-reparationsmaskineri jo i gang, fordi reparationsmaskineriet kan jo ikke lide, at der nu er tyk lysestumper DNA, så det forsøger at reparere det der, og så er vi tilbage ved udgangspunktet. Men det er der jo ikke noget særligt fedt ved, altså, kan man sige. I virkeligheden skal man bruge det på en lidt mere kompliceret måde. Forestil jer, at vi klipper nu 2 forskellige steder. Så vi bruger Cas9 med det der RNA-halløj der til at klippe 2 forskellige steder. Så opstår der flere muligheder for den her operation. Nu har vi en situation, der ser sådan ud. Vi har en løs ende her, en løs ende her, en løs ende her, en løs ende her. Og reparationsmaskineriet kan så vælge at sætte de her løse ender sammen på en måde. Den kan enten vælge at sætte det sammen præcis som udgangspunktet var, som er hernede, eller den kan vælge at sætte det ind, hvor det her, det midterste stykke, bliver sat lidt modsat, for eksempel. Det kan man se på farverne her, har jeg i hvert fald forsøgt at vise. Eller den kan ende med at sætte det her stykke sammen med det her stykke, og den her ende sammen med sig selv, som gør, at du ender i den her situation. Og det vil sige, hvis det er den her situation, vi ender ud i, der er jo 3 muligheder. Hvis det er den her situation, vi ender ud i, så betyder det faktisk, at vi har slettet det stykke DNA, som der var herovre. Så nu kan vi altså bruge CRISPR til at slette stykker og stumper af DNA. Oftest vil man dog ikke slette, det vil man ikke være interesseret i. Oftest vil man være interesseret i at skifte noget forkert information ud med noget rigtig information. Så hvordan gør man det? Det kan man også godt gøre med CRISPR. Det gør man sådan her. Så det man gør, det er, at man klipper 2 forskellige steder. Og samtidig med at du klipper 2 forskellige steder, så smider du også et stykke DNA ind i cellen, som har den rigtige sekvens. Den sekvens, man godt vil have hen i stedet for. Og så er der lige pludselig rigtig mange løse ender at lege med, fordi så har vi
en løs af den her, en her, en her, en her, en her, en her, som reparationsmaskineriet kan arbejde med. Og der kommer så mange forskellige kombinationer ud af det. Enten kan vi ende med udgangspunktet, hvor de rigtige stykker sætter sig sammen igen, og det er vores syntetiske DNA, som vi selv har fremstillet, det sætter sig bare sammen med sig selv. Eller også sker det omvendte, hvor vi får vores syntetiske DNA ind der, hvor vi gerne vil have det, og så er det så det andet stykke, der cirkulariserer og går tabt. Eller også kan vi også få en situation, hvor begge de to små stumper cirkulariserer, og så har vi så en situation, hvor vi har fået slettet noget DNA i stedet for, fordi de to endestykker så sætter sig sammen i stedet for. Eller så har vi en situation, hvor alle stykkerne ryger ind i DNA'et, fordi at reparationsmaskineriet lige får sat tingene sammen på den der måde. Det er jo tilfældigt, hvad der lige sker. Den situation, vi er interesseret i, det er kun den her heroppe, hvor det er, at vi får sat vores ønskede stykke ind i kromosomet. Så derfor, så når du udfører den her operation på cellerne, så gør du det på måske 1 million celler ad gang. Og så vil der være en brøkdel af de forskellige celler, som enten har den her version, den der version, den der version eller den der version. Og så kan man så udvælge de celler, som har den rigtige version, som er den der heroppe. Og så kan man så kassere alle de andre. Og det findes der forskellige måder at gøre på. Man kan bruge en teknik, der hedder PCR. Man kan bruge sekventering osv. Pointen er, at man kan altid udvælge den version af redigering, som man i virkeligheden var ude efter, og så kan man kassere alt det andet. Og så har du faktisk en kromosomfejl, som måske er blevet rettet ved hjælp af det her. Skal vi se her. Ja. Ja, selvfølgelig. Hvordan skriver man nøglehul? Hvordan opstår det? En gang til. Hvordan skriver man den nøglehul? Ja, altså... Frem til nøglehul. Tænker du på, nu skal jeg se her, jeg spoler lidt tilbage her. Tænker du på... Det er den første slide. Tænker du på det her nøglehul? Ja, det er præcis. Ja, altså det nøglehul, det proteinet er født med det her, fordi proteinet kommer fra en bakterie i et immunsystem, hvor den her funktionalitet, både proteiner med nøglehullet og det her stykke RNA, de udfører den opgave i bakterien, at de skal beskytte mod indkommende viruser, for at klippe deres DNA-stykker. Så den her funktionalitet er allerede indbygget, kan man sige, i systemet. Det eneste, man selv skal lave, det er det her stykke RNA her, med den sekvens, som man selv ønsker. Det vil sige, det her stykke, det skal man selv lave i laboratoriet, og det er nemt, det kan man sagtens. Så, ja. Og så resten, det er ligesom naturgivende et eller andet sted, kan man sige. Ikke? Nu skal vi lige hurtigt spole frem igen. Jeg er næsten ved at være færdig nu. Ja, det var det, vi var nødt til. Det var faktisk det. Det var faktisk det. Så hvad kan man bruge teknologien til? Vi kan bruge den til helbredelse af arvelige sygdomme. Det er der allerede forskning, der tyder på, at det faktisk virker mod det. Men der går en lang tid, før det bliver godkendt i kliniske forsøg osv. Der er en lang godkendelsesproces for det her. Det samme gælder helbredelse af kræft. Det har man også. Ikke helbredelse af bekæmpelse af kræft, det har man nået meget, meget langt med. Altså man har taget nogle celler eller nogle organismer, nogle mus for eksempel, der havde en bestemt kræftform, og så har man brugt CRISPR til at gå ind og klippe specifikt i kræftens DNA, som gjorde, at kræften den blev formindsket en faktor 100 eller sådan noget. Altså fuldstændig sindssygt, uden kemoterapi, uden noget som helst. Man kan også bruge det til at helbrede HIV. Der har været nogle forsøg i aber, der har vist, at man kan lave CRISPR på en måde, så det går ind og klipper specifikt i HIV-virusens DNA, og det gør altså, at HIV-virusen den bliver formindsket i organismen med en faktor 50 eller et eller andet fuldstændig sindssygt. Ikke? Og det er jo kun starten det her. Altså, den her teknologi er jo ikke mere end 3-4 år gammel. Så hvis man allerede på nuværende tidspunkt nået så langt, så synes jeg, at det tegner godt fra fremtiden. Ikke? Man er begyndt at få en nogenlunde forståelse af, hvad det er for en faktor, der gør, at vi ældes som mennesker bliver ældre. Ikke? Og det har noget med noget DNA at gøre, og noget ude i nogle enderne af noget DNA og så videre. Hvis man kunne lave om på det, og det burde man i princippet kunne gøre med CRISPR, så kan man faktisk måske også endda standse alderdom. Man kan jo designerbabyer, hvis man gerne vil have, at ens baby skal være ekstra klog, eller skal have blå øjne, eller et eller andet. Man kan lave supermennesker, som man kan bruge i militæret, i hæren og så videre. Og så kan man lave, som jeg synes er totalt fedt, man kan lave cyberteknologi. Og det går ud på, at man laver nogle interfaces, så vi kan kommunikere direkte med computere. For eksempel, i stedet for at vi skal gøre det gennem tastatur, for det går rigtig langsomt. Men hvis vi på en eller anden måde kommunikerer direkte med en computer, fordi vi havde en dims op i hjernen, som kunne interface direkte, det er jo sådan nogle ting, man på sigt forestiller mig ville kunne lave ved hjælp af sådan en teknologi som CRISPR-Cas. Så der er mange muligheder. Det er selvfølgelig også skræmmende. Det forstår jeg godt, man synes, at det er. Men jeg er som udgangspunkt optimistisk,
Fordi jeg bare synes, det lyder så fedt meget det her. Så må vi finde ud af, hvordan de etiske dimensioner ligesom ligger, for det har jeg ikke rigtig forstand på. Så det må være ligesom op til var det Thomas, ja. Det må være op til Thomas. Så vil jeg selvfølgelig gerne sige tak til alle sammen, fordi jeg vil komme. Det er en stor ære for mig at få lov til at tale til det publikum, som jeg er. Det er noget, jeg har prøvet før, så jeg er rigtig glad for at have fået den her mulighed. Og så vil jeg også gerne sige tak til KU, fordi jeg har fået lov til at være ansat derovre og arbejde der og forske i så lang tid, som jeg har. På trods af, at der har været fyringsrunder og alt muligt, så har jeg været heldig. Og så vil jeg selvfølgelig også gerne sige tak til den danske stat og EU for at have finansieret meget af den forskning, som jeg har været med til at lave. Og det var, hvad jeg havde for i dag. Tak skal I have. Spørgsmål inden... Ja, nu er der rigtig mange, så vi skal holde styr på... Yes. Apropos, det er et spørgsmål om tid. Hvad tænker du med tidshorisonter for det her? Altså, det er en meget ung teknologi, og har allerede været meget fremskridt. Præcis. Ja, men det er det. Altså, jeg kan ikke lade være med at tænke, jeg forestiller mig et eller andet sted, der om 100 år. Altså, et af de begrænsninger, altså et er teknologien, at vi kan komme ind og lave om i DNA'et, som vi har lyst. Problemet er bare lige nu har vi ikke den viden til at vide, hvad er det for nogle ændringer, vi præcis skal lave. For eksempel, hvis vi har et menneske, og vi skal øge dens intelligens, hvad er det for nogle gener, vi skal gå ind og klippe i? Det aner vi jo ikke noget om. Men det er også noget, man er begyndt at blive klogere på, fordi de sidste 10 år, der har der været en revolution inden for det, man kalder for DNA-sekvensering. Det betyder, at man kan tage noget DNA fra dig, og så kan man få det på en computer, og så kan man se alle forskelle mellem dit DNA og mit DNA, for eksempel. Og hvis man ved for eksempel, at jeg er rigtig klog, og det er du ikke, så kan man kigge i, hvilke forskelle er der i DNA'et, og hvis du gør det for nok mennesker, så vil du kunne se, hvilke gener er det, der gør mennesker kloge, og hvilke gener er det, der gør mennesker mindre kloge. Og på den måde vil man på sigt kunne vide, hvad det er for nogle ændringer, man skal lave for at kunne opnå de mål, som man gerne vil. Så det tror jeg også er noget, som er i hastig udvikling, lige så hastig udvikling som det her er. Så jeg forestiller mig et eller andet sådan, i løbet af 50, maks 100 år, så vil vi faktisk gøre det her. Det er derfor, etikerne som Thomas virkelig skal være på banen, for ligesom at fortælle os, om det er i orden, at vi gør de her ting, bare fordi vi kan, eller om det ikke er. Der var et til spørgsmål hernede, var der ikke? Ikke alligevel. Yes. Hvad med epigenetik i forhold til CRISPR-teknologien? Hvad med miljø? Ved man nok omkring, hvordan miljøet så vil påvirke, eller epigenetikken så vil påvirke den her ændring, som CRISPR den har? Nej, det ved man. Jeg aner ikke noget om. Okay. Og det er jo en af grundene til, at det også er lidt skræmmende, kan man sige. Det man måske kan sige et eller andet sted, der plejer at være en eller anden skepsis over for alt, hvad der hedder gensplejsning, fordi man tænker, hvad nu hvis man får skabt et monster af en eller anden type, som så overtager det hele, ikke? Og der kan man sige, at naturen er jo i forvejen så hård ved os, har været hård ved os. Måske ikke så meget mere, fordi vi har lært at tæmme naturen over de sidste 1000 år, ikke? Men før det har naturen været så hård mod os, som noget overhovedet kan være. Og hvis det er, at vi får skabt et eller andet form for monster, så skal naturen nok få udryddet det monster, inden at det når at få gjort for meget ravage. Fordi vi er jo optimeret til at kunne overleve i naturen, ikke? Det er jo det, der gør, at vi overhovedet kan leve osv. Hvis ikke vi var 100% optimeret, så havde vi været døde for længst. Så derfor tænker jeg tror sandsynligheden for, at man får virkelig skabt et reelt monster, er sådan forholdsvis lav, fordi naturens kræfter er simpelthen for store. Ja. Yes. Nu er den her teknik, den er jo ikke, som du siger, det er en brøkdel af cellerne, der bliver korrigeret korrekt. Ja. Og der er også nogen, der bliver forkert korrigeret. Det er rigtigt. Har man i forhold til, hvis man nu forestiller sig en designer baby, hvis man nu går ind og designer på den, og det kun er en brøkdel, og bliver man også nogle ting, der bliver syge, er der ikke er en fordeling mellem? Altså lige med babyer, der er det lidt smart, fordi der kan du gå ind og lave ændringen i før fosterstadiet, i ægge, sperm, befrugtning. Lige hvor befrugtning har fundet sted, der kan man lave ændringen der, ikke? Og så vil man gøre det måske på 10 befrugtede æg. Og så vil man vælge det ene eller de par befrugtede æg, hvor ændringen den rent faktisk var lykkedes, så vil man kassere de andre. Altså på den måde har du ligesom sikret dig, at det der kommer ud af det, at det er det korrekte produkt.
Det er der, hvor det bliver lidt mere tricky. Det er for eksempel nu, hvis man forestiller sig, at jeg har en eller anden arvelig sygdom, og man så skal ind og lave om. Og jeg har jo millioner og millioner af celler, ikke? Og hvis man så smider noget CRISPR ind i mig, så er kun nogle af cellerne, der bliver raske, og de andre de bliver måske endnu mere syge osv. Så der er det meget mere udfordrende. Men så længe vi snakker designer babyer på fosterstadiet, så er det faktisk nemmere. Og det er jo det, som nogle kinesiske forskere også har udnyttet til at lave nogle ændringer i fostre, som de så som en slags proof of concept, og bagefter har de så smidt fosterne ud. Og det har jo så skabt ramaskrig rent etisk. Så det kan i hvert fald lade sig gøre. Om det er smart, det skal jeg ikke kunne sige. Er der et sidste spørgsmål til... Yes? Hvordan får vi cellerne til at optage, altså økogener eller menneskeceller til at optage dit guide? Ja, det er et godt spørgsmål. Det var meningen, at jeg skulle undersøge det til i dag, inden jeg gik i gang med forberedt med det oplæg. Jeg ved, man kan have helt styr på det, men jeg ved, det kan lade sig gøre. Yes. Hvis I har flere spørgsmål, så er jeg sikker på, at I kan fange Shiraz et eller andet sted. Ja. Vi skal have noget vin nu, så om et kvarters tid, så må I meget gerne finde jeres pladser igen, men i mellemtiden så gå over herover og tage et glas vin, der er lidt forskelligt med